Denne gang er vi kommet til Lundsborg, Milletorp ved Åseter, men i Vetlanda Kommune, Jönköpings län, lige på grænsen mellem Jönköping og Kronobergs län. Så selve lænsgrænsen går i grundgrænsen simpelthen. Der er 240 km fra Helsingborg, 255 fra Malmø. Vi er 30 km fra selve Vetlanda by, hvor der også er Kjetilsås skibakke. Der er 12 km til Åseter samfund. Nogenlunde samme afstand til Nordhult, hvor der også er butik og en lille nihuls golfbane. Der er mange oplevelsesmuligheder her i nærheden. Der er lidt længere til Astrid Lindgrens Verden, altså 90 km dertil. Og der er rigtig smukt heroppe på højlandet, små 300 meter over havet. Der er 3,5 km til Vrongen Sø, og der er 700 meter til Elgersgrovsøen, hvor man faktisk har grund hele vejen ned til søen i en lille spids, der går derned. Der har ligget en badebådebro dernede, så det kan man genetablere, hvis man vil. Men vejen dertil er lidt kuperet og besværlig. Men det er jo en gammel sådan en fælet, altså en, hvor man kunne køre, transportere kvæget derned, så de kunne drikke af søen. Men der har jo ikke været kvæg her de sidste knap 100 år. Så det er længe siden. Men grunden er der stadig. Jeg kan også lige nævne, at der er 3 km til rigtig gode vandremuligheder på Vildmarksleden, der så slingrer sig igennem landskabet. 2,5 km til Svarta Hål naturreservat. Et par kilometer længere til Stora og Lilla Fly naturreservater. Og så er vi ellers her på en grund, der er 120.400 kvadratmeter, altså 12 hektar eller 24 tønder land. Og det er jo blandet skov. Der er egeskov her nærmest huset. Rigtig smuk. Blev plantet der i 30'erne i forbindelse med, at matriklen blev udstykket. Og ellers så er det jo lidt blandet med birk og gran og fyr. Forskellige aldre, der er plejet efter skovbrugsplan fra 2010, der galt frem til 2019. Og sælgerne vil sørge for, at der kommer en ny skovbrugsplan, så man kan få en idé om, hvad der skal gøres de næste 10 år frem. Men der er en hel del skov på matriklen. Jeg vil nok sige, at der er ifølge takseringsværdien, ifølge ejendomsværdien, er der omkring 1400 fast kubik. Det kan være, der er lidt mere eller lidt mindre. Det må vi lige se, når den nye skovbrugsplan er klar. Men der er så en skovværdi i omegnen af 1,25 svenske cirka i indkøbsfasen. Så det er en helt lands end beliggenhed, sidevej til sidevej til grusvej. Så kommer man her ned fra enden, og der er ikke nogen naboer i miles omkreds. Der er i hvert fald, ja, jeg ved ikke, der er 700-800 meter til nærmeste nabo i alle retninger, så bestemt ikke nogen gennemkørsel. Men desværre så er der vindmøller. Det kan anes, det er 670 meter til den nærmeste i den ene retning, og så er der nogle 1,5 kilometer til møller på den anden side af søen mod nordøst. Så både mod sydvest og nordøst. Og det kan man ane, som sagt, lydmæssigt. Der kan ikke rigtig ses. Det kan lige skimtes mellem træerne nogle enkelte steder på grunden. Om vinteren kan man selvfølgelig se den lidt bedre, men om sommeren så er det ganske tæt. Og det er jo noget, man må leve med. De påvirker selvfølgelig området. Der er en lille lyd, men det zoner man jo hurtigt væk fra. Og især når det blæser lidt, så selvom møllerne kører hurtigere, så overdøver træerne jo også en hel del. Og når man lige har været her en halv times tid, så lægger man ikke mærke til det. Men de er der, og det skal man have med i en mente. Huset er et torp med aner fra 1820 cirka, et grenadierstorp, altså et granatkastertorp. Så det er rigtig klassisk, cirka 48 kvadratmeter i stueplan, indrettet ovenpå med indrettet op i kip, så der er omkring 35 der, så der er små 80 i alt, eller godt og vel 80 i alt. Man har opdateret det i nok i 50'erne, og man har lavet nyt fundament, god ventilation, inspektionslem inden fra køkkenet, så man kan komme ind under hele huset og inspektere, så der er ikke noget, der gemmer sig der. Så det er sundt og godt hus, liggende fuldtømmer, betontegltag, det er jo ældre, det er sikkert 40 år, måske lidt mere, men det ligger lige og pænt. Skorstensfejer har kommet jævnligt, så der er godkendt skorsten og ildsteder. Det er nymalet udvendigt i 2022, så det står så pænt stadigvæk. Der er koblede dobbeltglasruder i hele huset, undtagen lige i køkkenet, hvor der sidder en termorude. Som man kan se, tagrender og så videre ser fint ud. Men det er jo enkelt standard, så der er ikke strøm herud, og der er ikke
almindelig indlagt vand, men der er vand inde i køkkenet alligevel med en vingepumpe, altså en håndpumpe, som så er koblet til den gravede brønd. Og der er også en tank, som man kan koble videre og pumpe vand op på en tank op på første sal, så er der også vand i hanen oppe i toiletrummet ovenpå. Så det er lidt sindrige storm-P-løsninger, men det fungerer rigtig godt. Ildsteder selvfølgelig, der er 12 volt solcelle, og der er batterier til 12 volt belysning og køleskab og den slags, og så gaskomfur og gasvarmere også. Brøndhus på en 10 kvadratmeter, der er lige grill, og så er der brønden. Det er jo ret hyggeligt, lille brøndhus. Lille terrasse til, lige ved siden af der. Og her på bagsiden har man så bygget en lille veranda. Den kunne man jo bygge lidt om og sætte noget pænere panel på, hvis man synes. Nu er det sådan lidt råt og rustikt, ret hyggeligt. Så der kan man så komme ind direkte til køkkenentréen den her vej. Afløb er til en faskine, en stenkiste. Så er der et ekstra, går ud i en dunk her, kan man sige, fra separat villa toilettet. Det er jo efter forskrifterne, det er inspekteret og godkendt af kommunen. Og så bad vaskevand går ud i en faskine, altså en stenkiste herude. Den er også inspekteret af kommunen, så der er ikke noget, der skal gøres der. Men det er jo som sagt lidt primitivt, så det skal man jo leve med. Eller så må man jo så lave rigtigt afløb og gå hele vejen. Ekspandere solcelleanlægget, sætte nogle flere batterier op. Kan jo sagtens lægge vand ind med 12-voltspumpe, hvis man vil det. Køre det igennem en gasgennemstrømsvandvarmer, så man kan få det ligesom moderne, eller ligesom umoderne, som man nu foretrækker det. Så er der en lille bålplads. Der har været sådan nogle bjælker her før, som man satte rundt om, men de er så rådnet væk nu, så man kan lige sætte nogle nye op. Eller bare bruge det, som det er, sidde på stenene. Jeg kan lige nævne, at huset det er omkring 80 kvadratmeter beboelse, cirka. Brøndhuset, som sagt, cirka 10. Der er lidt brændeskure, både et dernede og et heroppe. Det er en af sådan en 6, og det her det er jo nok 10-12 stykker. Gæstehus på 15. Nyere dato, tror det er omkring 2010 eller deromkring. En hyggelig lille terrasse. Skorsten. Ganske godt gæstehus. Der er så en stue med brændeovn, toiletrum og et ekstra soveværelse. Så der er, hvad der skal være her. Skorstenen her og ildstedet er også godkendt af skorstensfejeren, så det er klar til brug. Der er der en enkelt seng der. Elektrisk lys er der også herovre. Soveværelset. Enkelt seng der. Der er termoruder i det her gæstehus. Og så er der toiletrummet med en separat villa. Multoilet. Vask, hvor der ikke er vand til. Så kan man se, der er elinstallationer. Det er lavet af sælger selv, men der har været en dansk autoriseret elektriker, der har gået det igennem, og det er lavet efter alle kunstens regler. Så kommer vi ned ad vejen her til udhus. Kan vi lige nævne, at det er der afløbet ligger. Stenkisten har vi lige der. Udhus på en, ja, skal vi sige, 15 cirka kvadratmeter. Og der er så plads til maskinrum, eller man kan sige. Der er så generator, så man starter ved behov. Man kan nedlade batterierne, man kan støvsuge, man kan tørre hår og gøre de ting, man nu skal gøre. Trimmer og den slags. Rummet ved siden af her har vi også. Der har vi plæneklipper, og der er en ordentlig brændekløver, så der er jo brænde nok. Man er rigeligt selvforsynende med brænde og tømmer her på ejendommen. Alt det, man skal bruge og lidt til. Og til sidst er der så et lille værkstedsrum, man kan stå her og pusle. Skal der også være lidt rum til. Og lige ved siden af her er der en traktor. Det er en David Brown 880. Nok fra slutningen af 60'erne. Nu var der lige lidt med det elektriske, der skal justeres, men det tror jeg sælger for orden på. Ellers er den fuldt køreklar og fungerende. Og den har sådan en lille sluf på, så man kan transportere tømmer eller vildsvin, man har skudt, eller hvad det nu kan være, man lige skal flytte rundt på. Så er det jo rart at have en traktor til sådan en lille gård. Super hyggelig i lysning i skoven, omgivet af egeskoven. Grundgrænsen går der, man kan se, der er noget grænskov, det er så ikke på grunden. Den går rundt i sådan en vinkel, så der er den ene vinkel, der går ned her, og så er der så den her stribe af jord, der går hele vejen ned til søen. Det er nok lidt nemmere at se, når vi kommer op med dronen.
Der er 2 skydetårne, og der er 2 foderpladser. Der er god jagt på både vildsvin og rådyr. Man har også mulighed for elgjagt i 4 dage. Så det er et ureguleret område, så man har fri kalv på typisk set 4 dage. Så det, der har lykkedes sælger at skyde en elg en enkelt gang i hvert fald. Så det er der mulighed for. Men ellers er der rigtig god tilgang på råvildt og vildsvin. Kan vi lige komme herhen af, hvor der så er nærmeste foderplads. Og lige oppe i skoven der er der en enkel jordkælder med nyere tag på. Så det er ikke en helt intakt med stenvælving. Men vi kan lige gå derhen. Og der er jo lidt stengære. Kigger frem, hister her. Og herfra, hvis man lige står lige her, så kan man lige se nærmeste vindmølle der mellem træerne. Så er der jordkælder, som sagt. Bliver brugt lidt som ekstra lagerplads til majs, foder til vildsvinene. Så der er bygninger nok til det, man skal bruge. Relativt nemt at vedligeholde. Super billige driftsomkostninger. Der er jo ikke strøm, så det koster jo ikke noget. Det koster lidt forsikring. Lille smule til renovation, til man har lov til at bruge en kommunal affaldsplads. Skorstensfejeren kommer hver tredje år, så det er sådan lidt det. Ejendomsskat er meget minimal. Det er jo mest skovværdien her på ejendommen, så man betaler kun skat af selve huset og grunden omkring huset. Ikke for skoven. Så det var lige den udvendige tur. Så går vi indenfor og kigger nærmere op med dronen og ned til søen, Elgerskruvsøen her, som der er grund ned til. Så har vi lige kigget indenfor i Lundsborg til entré fra lille veranda til en forstue gang. Og der er 3 på gulvet, 3 på vægge, 3 i loft, synlige bjælker, lige omkring 2 meter under bjælkerne som lavest. Trappen op til første sal kommer vi lige om et øjeblik. Som man kan se, er der elektrisk 12 volt lys rundt omkring, trukket ledninger. Som jeg nævnte udvendigt, så er ledningerne trukket af ejer selv, men det har været inspekteret af en autoriseret elektriker. Så der er jordspyd, og der er nogen jord på nogle af kontakterne der, hvor der er stærk strøm, så der er styr på det. Stue. Rummelig stue med spiseplads og sofaarrangement, ordentlig ildsted, gasvarme, ovn, flotte planker i loftet. Og den er cirka 1,96 som lavest og lige over 2 meter som højest, så det er jo lidt variabelt, som det er i gamle huse. Man kan se over vinduet der, hvor skævt det er, så det har sat sig lidt med tiden. Og det er helt normalt for et hus af den her alder, fuldtømmerhus. Men som også nævnt udvendigt, så er fundamentet skiftet ud, og det er helt friskt nedefra. God ventilation i krybegrunden, og man kan komme ind under og inspektere det hele. Så der er ikke noget, der gemmer sig. Det lugter frisk og godt. Der er ikke nogen tegn på problemer andet, end at det er skævt. Ildstedet, som sagt, det har været en åben rørspis pejs, men man har så sat en kætti indsats i, så det fungerer som en brændeovn, og man kan stadig se flammerne, og der er lidt konvektion i, så når man fyrer, så kommer der varm luft ud igennem der, så det er rigtig effektivt og god måde at varme huset op. Så kommer vi videre ind i køkkendelen. Der er så også trægulv. Nogenlunde samme loftshøjde der, de lige godt 2 meter. Køkkenbord, gaskomfur med gasflaske ind i skabet der. Der bør sættes ventilation op til sådan en, men det er der så ikke. Køleskab, der kører på 12 volt. Den omtalte lem i gulvet ned til krybkælderen. Der er så et nyt termorude lige der. Og så er der vasken med koldt vand med vingepumpe. Så det er denne her. Man hiver den frem og tilbage, så kommer der vand i hanen. Og når man lukker begge haner her, så går vandet via en ledning, der sidder inde bag den kasse, op på en tank, op på første sal til vasken oppe i toiletrummet ovenpå. Så det er en ganske sindrig løsning, og det kan man jo
udvikle lige så meget eller lige så lidt, man nu har lyst til. Men det fungerer rigtig fint på sin lidt primitive måde. Så er der udgang til verandaen på bagsiden, den vej rundt. Brændekomfur, det er vist en Nordhult nummer 526. Det er også kontrolleret og godkendt af skorstensfejeren. Så alle ildsteder, både pejs med indsats, brændekomfur og brændeovn ovenpå, brændeovn i gæstehus, er kontrolleret og godkendt med jævne mellemrum. Så kommer vi tilbage til gangen og op ad trappen. Det er en lidt smal trappe, men den er fin nok. Så er der repoværelse. Lille bibliotekshjørne der. En lille soveplads inde i hjørnet der. Den kan blive en dobbeltseng. Man kan lige hive den ud, så er der mere plads. Så kan man se tømmervæggen her, hvad huset er bygget af. Det er jo massive træstammer, tilykset og stablet på hinanden. Isoleret med mos og lav ind imellem. Og så er der yderbeklædning på, udvendigt som et offerlag, som man siger. Så tømmerkonstruktionen klarer sig fint bag der. Så er der toiletrum. Separat villa, multoilet med separeret urin og fækalier. Og fækalierne sætter man så i en kompost. Urinen går ud i en tank, som så kan hældes ud over jorden efter en vis tid. Håndvask med vand, som kommer via vingepumpen op i den tank, der er der. Så kører det. Der er ovenlysvindue. Det giver godt med lys. Og så kører der så inverter her. 400 amperes fritidsbatterier, inverter og sikringer til køleskab og så videre, kan man slukke for det hele. Der er endnu en omveksler der, og så er der stærkstrømskontakt lige der, til når man skal støvsuge til at have lade batterierne, hvis det er vinter, og der ikke, solen ikke skinner så meget. Så man behøver aldrig løbe tør for strøm. Selv jeg plejer at sige, at det tager en time med generatoren, en liter benzin cirka, så er der fyldt op på batterierne. Så det kan dårligt svare sig at ekspandere systemet. Men det kan man jo gøre, hvis man synes. Master bedroom her, kan vi sige. Der er jo indrettet op i kip her ovenpå, så der er ganske god rumfornemmelse. Men bjælkerne, de er 1,75 som lavest, hanbåndene der. Så det kunne man jo eventuelt vælge at hæve dem op et nyk, hvis man er lang. Dobbeltseng. Tømmervæg synlig også her. Lidt mørkt. Og tømmerkonstruktionen kigger frem lidt over det hele. Dejligt stort værelse. Og så er der en huskvarna emaljeret brændeovn lige der. Så det er ikke svært at varme op. Man kan sagtens være her om vinteren. Bare der er brænde nok, og her har man jo sin egen skov, så man løber ikke tør for brænde forløbig, medmindre man selv er ude om det og ikke gider lave det. Det kan selvfølgelig ske. Men det var den indvendige tur, så skal vi ovenpå i luften med dronen.